så er vi i gang med Louis og Nick efter. Gæt hvad vi er efter. Kommentarer 3. Wow! Nå. Jeg hedder så Louis Vincent Homo igen, ikke? Og jeg hedder Nikolaj. Nikolaj Karl Mouritzen hedder jeg. Hvad? Og jeg hedder Nikolaj Karl Mouritzen. Ja. Perfekt. Nå, lad os komme i gang med den nye sæson. Ja. Sæson-afsnit. Ja, afsnit. I dag skal vi lave det samme, som vi gjorde i sidste episode. Men, ja, der er lidt flere spørgsmål i den her. Ja. Yes, der er 16 spørgsmål. Så bliver det altså kun en dejlig lang video, så I kan nyde den og sætte jer til rette. Yeah! Wow! Det var til at tage noget tid omkring. Jeg ved ikke noget tid. Ja. Nå. Ja, første spørgsmål er, har I jeres egen iPad? Ja, jeg har på en måde, fordi jeg er den eneste, der bruger den i min familie, så man kan godt se, det er min. Så, men jeg siger bare ja. Det er ja. Jeg har min helt egen, som jeg selv har købt. Jeg har min egen iPad. Du har ikke selv købt den, men din onkel har hjulpet dig med at købe den, men du har også selv brugt penge, ikke? Jeg har selv købt den. Ja, han har givet dig penge, men du har selv gået ned og købt den. Ja, og det er min, okay? Ja. Jeg har ikke fået den. Det var første spørgsmål, og der er gået 105 sekunder. Nå, lad os komme videre. Er du klar? Ja. Nå, men bor I hus eller lejlighed? Jeg bor i lejlighed, men jeg har et sommerhus, og det er et hus. Og det er min trampolin, og der er jeg lige nu. Yes. Jeg bor så i et rigtig flot hus på Bistrovej, som jeg så sagde, at jeg boede på Bistrovej, ikke? Og han skal desværre sælge det, fordi de ikke har råd, men han får et nyt og flot hus, og han får en meget smuk stol, har jeg fået at vide. Ja, lad os komme videre. Er du klar? Jeg er klar. Og bare. Ja, jeg skal lige finde nogle af de gode først, ikke? Ja. Så jeg leder lige i kommentarerne. Mm-hmm. Så sidder I bare sammen med mig. Helt alene og græder. Ej, det er bare sjovt. Hvad? Du kan lige tale med dem, mens jeg finder... Ja, men... Læg nogle flere kommentarer ind, og så næste kapitel kan det være, at vi får et overdrevet langt. Men hvis I ikke vil, så bare sige, hvis I kan. I kommentarerne for eksempel. Eller I kan gå ind og subscribe mig, og så kan jeg lave flere og flere videoer sammen med Louis. Og så kan I hjælpe mig med at blive kendt på YouTube sammen med Louis. Og jeg skal nok få et billede. Altså, nu har han jo ikke noget YouTube-profilbillede, vel? Ja, det skal jeg nok få. Og så kan I se, hvem jeg er, og så... Hvis I kan lide mit lækre fjes, så subscribe mig, mand. Jeg synes, det er grim. Det er bare min storebror, der er lidt irriterende. Han skal ikke være med i videoerne. Nå, lad os komme videre. Hvad for en skole går I på? Louis, du får lov til at svare først. Okay, jeg går på Lyngholmskolen. Og hvis der er nogen, der er interesseret, så går jeg i 4. klasse. Du skal til at gå i 4. klasse. Ja. Jeg går på... Når man går ind på min eleventer, så står der faktisk, at jeg går i 4. klasse. Jeg går i Rødkilde skole. Og jeg går i 3. C. Og jeg skal til at gå i 4. klasse. Næste spørgsmål. Ja. 4 spørgsmål, ikke? Jo. Det her det spørgsmål alene til Nikolaj. Hvor bor I højest eller nederst, eller hvor bor I? Allerhøjst, så vi får gode benmuskler hver gang vi går op og ned.
Det må jeg sgu indrømme, det er sgu hårdere. Jeg er jo ret tit hjemme, så. Det er ret hårdt. Ja, når man ikke er vant til det. Ja. Men ellers for det mig er det ret normalt. Jeg har også ret stærke benlår. Og det ved du også godt, Louis, ikke? Jo, du spiller også rigtig meget fodbold. Og... Ja, det gør jeg i fritiden. Næste spørgsmål. Hvad går I til at spore? Det var mærkeligt, vi lige sad og talte om det, og så kom det frem. Yeah. Jeg går til fodbold, som jeg lige har sagt. Og Louis skal til at starte til noget, tror jeg nok. Sig det, Louis. Altså, det er sådan nogle... Har gået til tennis, og jeg starter igen, og til svømning, og ja. Det er sådan set, hvad jeg har gået til, og så skater jeg i min fritid. Og hans storebror er faktisk rigtig god. Og fisker. Ja, hans far var Danmarks verdens bedste. Nej, Danmarks bedste, det er jo ikke verdens, men han var en af verdens bedste. Og hvis I kan huske det her navn, eller har hørt om det, så hed han Joe. Sig det, Louis. Joe Hugmund. Og ja, hvis I har hørt om ham, så vær venligst at se så mange videoer, som hvis der er videoer med ham. Og sidde og sige, at han er en af de verdens bedste fiskere i hele verden, okay? Fordi hans søn, jeg må jo sgu nok sige, Louis her, han har fanget på sin første fisketur i 3 år, har han fanget en fisk, der var så stor, at en mand, der har studeret fiskning i 20 år, har ikke engang fanget en større. Det må jeg nok sige, Louis. Det er fremragende. Yeah. Lad os klappe af ham, mand. Giv ham en kæmpe hånd, mand. Fuck det, mand. Fuck, hvor er det flot, mand. 6. spørgsmål. Yes. Nå. Hvad hedder det nu? Jeg finder en god igen. Ja. Har I jeres eget værelse, eller deler I? Jeg deler. Jeg har mit eget. Det er meget hyggeligt. Ja. Jeg vil gerne have mit eget. Jeg får også snart mit eget. Nej, jeg får ikke snart. Måske får snart. Jo, jeg får snart mit eget, ja. Jeg får det til forår, tror jeg nok. Yes. Men det var vel rart. Så glæder jeg mig. Næste spørgsmål. 7. spørgsmål. Hvad hedder det nu? Hvad laver I? Altså sådan, hvad for nogle fag har I skolen? Hvad jeg skal til at have, eller hvad jeg har. Står der noget om det? Ja, til at have fag 4. Til at have. Jeg skal til at have, altså det jeg har, det er sådan normalt for 3. ikke? Jo. Og så får jeg plus i sløjd, håndarbejde, og så kan jeg ikke rigtig huske, hvad jeg får mere. Jeg får sløjd, håndarbejde, svømning. Det gør jeg ikke. Får du ikke svømning? Nej. Nå, det får jeg. Og så er der et eller andet fag, jeg ikke kan huske. Vi skal ret meget i skole til klokken 3. Altså, jeg skal have længere timer, så skal jeg have det, jeg har sagt. Og så skal jeg have naturteknik og billedkunst, fordi det havde jeg næsten ikke i 3. klasse. Jeg havde det måske 2 gange hver kvarte år. Så. Nej, det er ikke meget. Så det er jo 2 gange 4, det er 8. 8 gange i hele 3. klasse. Ja. Det er ikke så meget. Nå. Så må vi vel lade os videre. Ja, 8. spørgsmål. Har I biler, eller tager I bussen og går, eller cykler, eller sådan noget? Jeg bliver kørt i skole, og nogle gange cykler jeg. Ja. Louis? Jeg bliver også kørt i skole, og ret tit tager jeg bussen. Fordi min mor, hun er på arbejde den tid om morgenen, og sådan noget. Ja. 9. spørgsmål.
Jeg synes faktisk, vi skal stoppe episoden her. Fordi der er nogle rigtig spændende spørgsmål, som vi godt kunne vente med til næste episode. Skal vi så ikke lige sige, at vi tager det 10? Jo, det kan vi godt. Så 9. nu. Hvad hedder I til efternavn? Jeg hedder... Altså, nu siger jeg lige det helt fulde navn. Nikolaj Karl Olund. Olund, ikke Ole eller sådan noget. Og så Mouritsen. Nikolaj Karl Olund Mouritsen. Ja. Jeg hedder Louis Vincent Hogmut. Og jeg får snart ændret mit navn til Louis Vincent Joe Hogmut. Så. Nå. Ja. Sidste spørgsmål, og det skal nok være det bedste, Louis. Find det bedste i rækken. Jeg leder. Okay. Jeg ved godt det. Jeg har bare lyst til at sige det her, okay? Ja. Det bliver bedre i næste episode. Hvor mange kilo var din gæde? Gede. Ja, fitsen. Fitsen. Fisken. Den jeg fangede. Nå, altså du har lige fundet selv på et spørgsmål. Nej. Det var da noget, jeg fandt. Nå, hvor meget... Nå ja, det er jo... Der er nogen, bare der... 6 kilo. Ja, der er nogen, der giver meget hurtige svar ind. 6,3. 6,3 kilo. Det er en stor grabat. Ja, og kommentarer. Det er ikke noget, vi finder på. Det er noget, vi finder, fordi vi kender nogle Facebook-venner, og de sidder og chatter med nogen. Og så får vi så kommentarer og sådan noget. Jamen, så stopper vi her. Og så siger vi bare hej. Og i sidste episode, det siger jeg bare på forhånd, i sidste episode, vi laver, der viser jeg mit ansigt, fordi det er over Skype, så vi kan ikke rigtig se Louis. Måske er han hjemme hos mig dengang. Og så, eller det skal han nok være, før vi slutter, så der får I at se os, men det er meningen, det er sort, og ja, så vi ses. Næste afsnit kommer snart. Ja. Yeah!